Iniesta. Dani Alves mister bolden på et meget farligt sted. De har kun to mand med fremme, Espanyol, men det kan blive farligt nok af den årsag. Marcos Asensio til Caicedo. Caicedo 1-0 til Espanyol! Kæmpe chok på kampen op! Jeg kan se her, at han gør det eneste rigtigt, sætter fart, kører mod Piqué og holder den der. Og så den berøring der, hvor Mascherano måske godt kan gøre bedre, men en flot afslutning af Caicedo, der ved, hvordan bolden skal sparkes ind med det samme. Superspilleren Marcos Asensio, lejesvend fra Real Madrid, der har været i absolut spilhumør i denne sæson, ligger op til Caicedos scoring. Og således starter man fejringen af et historisk derby i Barcelona nummer 200 med at score et for Espanyol så sjældent mål. Det er bare